Ja, med den sang er der ingen tvivl om, at det danske hold får en enorm opbakning. Kommer til at minde om nærmest en hjemmebanekamp. Så meget stor opbakning til det tyske hold naturligvis her i Berlins Horst Korbjerg Sportscentrum, klods op og ned af det olympiske stadion. Det obligatoriske kampråb er overstået. Vi bare have smidt træningsdragterne, og så kan EM-finalen, den første nogensinde i kvindehåndbold, gå i gang. Præcis som bronzekampen i går, husker de måske, hvordan guldkampen i Norge, da de to hold mødtes i december måned sidste år, var djævelsk spændende. 8-8 stod efter de første 30 minutter, 17-17 efter endnu 30 minutter, og så i den forlængede spilletid, 2x5 minutter, trak tyskerne det længste strå, scoring ved Janka Urbanka til tysk sejr kort før tid. Susanne Munk Lauritsen smider blusen. Hun skal starte inde i målet. Lina Rantala sætter sig på bænken. Anja Bjørl Hansen, Annette Hoffmann, Anja Andersen, Camilla Andersen, Rikke Solberg og Anne Dorte Tannerup ser ud til at være de startende syv hos Danmark. Og her får vi holdet. Anja Bjørl Hansen i billedet er altså klar efter sin skade, selvom det så meget alvorligt ud, da hun pumpede fra kampen i går. Conny Hamann, der ikke var med i VM-finalen. Og sidst Susanne Munk Lauritsen, den måske vigtigste brik på det danske hold hidtil. Vi hørte assistenttræner Svend Erik Høj tale om, hvilke kampe han havde set tyskerne på video og hæftede sig blandt andet ved, at tyskerne spillede fantastisk flot i går mod nordmændene, og det er helt sikkert, det gjorde de. Det var lidt skræmmende, hvad vi så i den kamp. Utrolig effektivt og rutineret var det. Tyskerne har mange kampe på banen. Holdet er med en gennemsnitsalder på over 28. 5 år ældre end det danske, der ligger på godt 23. Og det er noget, der godt kan få stor betydning i en slutkamp som en finale om Europamesterskabet. Det tyske hold. Det er nummer 14, Birgit Wagner. Der var
ind med nogle afgørende scoringer i VM-finalen. Danmark kan altså starte defensivt i forsvaret. Tyskerne har valgt at starte med bolden. Det kan godt være lidt forvirrende med de streger, der er på dette gulv, som ligger oprindeligt under det meget omtalte og kritiserede gulv, der lå her i går. Men det er de sorte streger, I skal holde øje med. De røde eller rød-gule håndboldstreger, de gælder ikke. Det er de sorte. Kampen i gang, og Danmark er altså startet i noget, der ligner et 6-0-forsvar. Tyskerne starter her med nummer 8, Andrea Bülk, som spilstyren. Og med nummer 7 er det Urbanke som højre bak. Modsat har hun Renate Sienkiewicz. Og Urbanke pareret af Susanne Munk Lauritsen. Det er en rigtig god ting for den danske keeper at starte med at parere netop Urbanke, den tyske topscorer, der hidtil har scoret 40 mål i de 6 foregående kampe. En god start for Susanne Munk, ja, men desværre en lille smule misforståelse i midtforsvaret. Vi valgte at lægge ud i en 6-0, som du sagde, Holger, men vi skal lægge mærke til, at vores to fløje, Janne Kolding og Annette Hoffmann, går meget højt til de fløje, de spiller overfor, sådan så vi presser spillet ind over midten. Og Danmark bytter ud forsvar og angreb. Anne Dorte Tanner optager forsvarspladsen, og Camilla Andersen nøjes med at spille med i angrebet. En meget vigtig brik i den danske forsvarstaktik ligger nemlig i, at de to fløje bliver skærmet af. For både Urbanke i den ene side og den tyske venstrebakke i den anden side er meget afhængig af at få bolden spillet op fra netop fløjeposition. Og der bliver der dømt for, at Michael Ehler på stregen er løbet bag om en dansk forsvarsspiller i feltet overtrådt. De er klubkammerater, Michaela Erler og Andy Andersen, der er over for hinanden. Michaela Erler sat til at skygge Andy Andersen, ikke ligge helt ude ved en, men i hvert fald ligge frem omkring 3 meter linjen. Tyskerne vælger begge det forsvarsspil, som de har gjort under hele turneringen igennem, og det har de gjort rigtig godt. Og det er faktisk meget sjældent, man ser en misforståelse af den kaliber. Janne Kolding kommer flot ind fra højre side, løber det, man kalder for en plen overgang, får bolden spillet med lidt blød bue måske fra Anja Andersen, men lykkes flot. God start. Andrea Bülk, der som sagt spiller hun til kamp nummer 125 i dag, og hun er vokset på det tyske hold. Hun er virkelig en spilstyrer. Straffekast til tyskerne. Og så er det dommerne hen hos Anja Andersen og gør hende klart, at i dag tolererer de ikke, at der bliver rystet på hovedet af deres kendelser. Janka Urbanke. Og 1-1 kasserer Susanne Munk Lauritsen. Mette Hoffmann, ja, bolden i nettet, Danmark på 2-1, flot set af Rikke Solberg, at der bliver plads til Hoffmann. Og lige netop den detalje er meget, meget god at få med i håndboldspillet. Tidt sker der det, at forsvaren ikke kommer rigtig på plads. Der går lidt tid inden forsvaret bliver etableret efter en scoring. Og det finesse er både Hoffmann på den ene for Kolding, god til at se, og Rikke er rigtig god til at lægge afleveringen. Og så skal der tempo på. Danmark kommer ikke helt at holde presset om det øjeblik. Løber en Dorte Tanderup måske ud og bytter med Camilla Andersen. Hun vælger at blive ene. Fløjtestaf for frikast, og så bytter de to danske spillere. Anja Andersen ind til Anja Bjørn Hansen, og hårdt
presset Danmark foran med 3-1. God, hård, præcis aflevering fra Anja Andersen. Stødende aflevering, som Anja får fat i og rydder sig løs. Det er virkelig fantastisk, at Anja Byer i dag er i stand til at spille, for hun havde det meget slemt efter kampen i går. Kunne næsten ikke selv gå op ad trapperne for halen her. Sikiewicz er også en af spillerne fra Bremen. Der så det ud som om Andrea Bøg gik efter at få Anja Bjørl Hansen vist ud. Og så meget plads må hun ikke på. Janka Urbanka reducering til 2-3. Hun er uhyggeligt godt skydende. Der er heller ingen grund til at blive stående helt flat, når Michael Erler ikke er lige i nærheden. Så må man godt træde et skridt frem. Anja Andersen går nærmest tilbage i feltet. I stedet for at gå et skridt frem, går hun et skridt frem, så bliver den vinkel, hun dækker, langt større. Så er der mange spillere inde på stregen. Tre stykker, Annette Hoffmann vælger at gå ud på fløjen og får et straffekast. Efter denne takling fra Andrea Bøg. Og de danske tilskuere i hallen er irriteret over, at der ikke bliver givet en 2 minutters udvisning til Bøg. Ja, Anja Andersen nu skal passe målerne meget på. Før var den ene dommer hen og fortælle hende, at han ikke gad at se alle de gestikulationer. Og nu gik hun rundt med de to fingre lige for næsen af den selv samme dommer. Camilla Andersen. Og passerer tyskernes Eike Brahm. 4-2 til Danmark. Tyskerne har tabt en kamp undervejs til finalen mod Ungarn. Efter en skidt start. Ungarn er kommet foran med 4-1 og holdt faktisk den føring resten af kampen. Anja Bjørl Hansen. Og så bygger op igen. Ser ud som om det i det taktiske oplæg er blevet sat så meget på, at Anja Bjørl skal rykke lidt mere ud fra sin plads på stregen og få en aflevering, før hun søger ind igen. Anja Bjørl er også efterhånden ved at blive så rutineret, også internationalt, så hun kan gå med i spillet mere frigjort, kan gå frem, når der er behov for en spilbar person. Da Danmark spillede mod Sverige, snakkede vi om, at det var en duel mellem verdens bedste og verdens næstbedste håndboldspiller, Mia Hermansson mod Anja Andersen. I den afstemning kom Janka Urbanka på tredjepladsen, så igen en duel mellem et par verdensklassespillere. Anja Andersen kommer til at ligge for tæt på det tyske forsvar. Han skal i højere grad variere sit angrebsspil ved at komme løbende lidt længere bagfra og komme op i lidt højere fart. Så nærmest stille hver gang hun får bolden. Det er for nemt at dække op over ham. Så. Michaela Erler. Og en advarsel til Anne Dorte Tanderup. Der har vi Anja Andersen inde og diskutere med dommerne igen. Det er for ærgerligt, hvis vi skal have for mange udvisninger i den her kamp på baggrund af at bruge mund. Og der får vi den første Anja Andersen ud. Anja Andersen ud i 2 minutter. Værsgo. Og hun burde være klog nok til at lade være. Og det bliver, med de attityder, Anja sender til dommeren, så bliver det ikke de første to, de sidste 2 minutter, hun får i den her kamp. Der er virkelig en opgave for en træner. Kom hen og få snakket lidt med Anja og få dyset hende lidt ned. Andrea Bøg
og Susanne Munk Lauritsen. Så bliver det spændende at se, hvor meget video tyskerne har set på det danske spil fra den her EM-turnering. Nu kommer der en overgang. Janne Kolding kører ind og sætter en screening på udvendig side. Så bliver dømt for Janne Kolding. Nej, det gør det nu ikke. Det er givet en tysk 2-minutters udvisning denne gang til Andrea Bølk. Og så er de fem markspillere mod fem. Jeg tror, at der bliver kørt det samme system en gang til. Rik Solberg ryger ud i fløjen. Der burde have været kommet en vinderaflevering fra Camilla Andersen. Lidt ærgerligt, for det virker lidt som om det tyske forsvar lige netop over for det undertalssystem ikke er helt parat. Nette Hoffmann udfordrer Birgit Wagner og får et frikast. Der tager pladsen til Camilla Andersen. Ellers noget dejligt opretspil, startende med en forfinterløb fra Conny Hammann. Om 10 sekunder er Danmark fuldtallig. Og så spille bold. Det når Camilla Andersen ikke. Anja Andersen må komme på banen igen, men det bliver Anja Bjørl Hansen, der går ind i forsvaret. Ulrik Vildbæk vil ikke risikere noget nu. Sender Camilla Andersen frem til Bianca Urbanke. Og så kan der byttes ud. Anne-Jordan Tandrup kommer ind. Camilla Andersen sætter sig ud. Det er godt gået. Silke Fittinger. Og reducering til 3-4. Var ikke med i VM-finalen, men hun er en af de allerede nævnt fem spillere, der spiller sammen med Anja Andersen i TuS Værløse Bremen. Hakfuldt igen af Annette Hoffmann. Omspil for Anja Andersen. Og 5-3. Valg til verdens bedste venstre fløj. Forbindelse med VM. Og der kommer Anja Bjørl godt frem og får taklet på Bianca Urbanke. Og der fungerede midterforsvaret rigtig godt. Anja Bjørl kommer igen frem, og der ligger en flot støtbrædder fra Anja Andersen bagved. Silke Fittinger forsøger at udnytte, at Janne Kolding går meget tæt på hende. Silke Fittinger har været forrygende i den her turnering hernede. Virkelig kommet stærkt. Har været lidt skadet og kommet med igen og gjort det forbindeligt. Det er en flot parade. Annette Hoffmann. Og hun har ikke nogen med sig, vælger hun at antage Andy Andersen. Forsøget som en fint. Hun skulle bare være inde på rammen. Det ville være dejligt, hvis det problem, som er størst på det danske landshold for øjeblikket, at forsvaret skulle gå hen og slå igennem og virkelig komme til at fungere i en EM-finale. Advarsel til Conny Hammann. Den hollandske dommer viser hen, at det er for at rykke i blusen.
på den tyske modstander. Bianca Urbanke scorer sit landskampsmål nummer 600 for Tyskland. Ikke i denne kamp, men totalt i karrieren og reduceret til 4-5. Billedet Lothar Döring, den tyske træner, der siger farvel og tak efter denne kamp. Han skal være herretræner i Bundesliga-klub. SC Magdeburg. SC Magdeburg, ja. Ikke så langt her fra Berlin. Anja Fyrjel. Har haft det hårdt de sidste par dage. Det ser ud som om, at Anja Fyrjel får Bianca Urbanke knæ i maven i det øjeblik, hun sender raketten af sted. Der så vi situationen. Jeg tror, det var Michaela Erler, der røg ind i Anja Fyrjel. Andrea Bøk skaber sammen med Bianca Urbanke pladsen op ad vejr og af. Anja Andersen må ud for anden gang. Og det er som vi sikkert ved, så er den tredje udvisning lige med en diskvalifikation. Så det her må på en eller anden måde lægge en stor dæmper på Anja Andersen, at hun allerede efter små 15 minutter spil har været udvist to gange. Ja, det er jo som egentlig ikke. Altså, situationen er selvfølgelig hård nok i sig selv. Bianca Urbanke bliver reddet i armen. Men det virker også på den måde, altså lidt som en rød klud for dommerne, at Anja bliver ved med at gå rundt og irettesætte dommerne og komme med kommentarer til deres kendelser. Andrea Bølk udligner. Der er straffekast. Det er rigtigt. Tyske spillere kommer fra feltet. Birgit Wagner går ind og stiller sig bagved sammen med Andrea Bøl i feltet. Og så vil tyskerne have Camilla Andersens holdkammerat fra Buxtehude nær Hamburg på banen. Renate Sau. Og de to må kende hinanden mægtig godt fra træningerne. Og hvem har så fordel af det? Det har Camilla Andersen. Altid spændende spil, der er mellem to personer, der skulle formodes at kende hinanden så godt. Og nyt tysk straffekast. Ja, igen var det Silke Fittinger, som blev spillet op i oppresvariant mod venstre. Og så vælger tyskerne også sætte en anden til at kaste. Bianca Urbanke. Ah. Først uheldig, siden heldig. Susanne Munch Lauritsen i en stor redning. Men udlignet til 6-6. Det er altid en god ting at være tændt i de situationer som forsvarsspiller, og skulle heller være ude, at ens keeper tager straffekastet hjem, så må man være parat til at få falde bolden ret hurtigt. Og på den måde vise, at man er tilfreds med det arbejde, der bliver udført på målmandsposten. Vi har fået vide hjem fra København, at der er blevet ringet til TV-byen. Folk vil gerne vide, hvad det er for nogle gule mærker, alle spillerne har på ærmerne, og det er en reklame. Det har intet med selve håndbolden at gøre. Bianca Urbanke kan ikke finde nogen at spille, og så vælger hun at gå selv. Meget, meget rutineret Bianca Urbanke. I det hele taget har hun også gennem hele turneringen været forbilledelig.
meget, meget elegant type. Hurtig, spændstig. Lidt på benen. I det hele taget er det tyske hold her noget nær fuldkommen. Har en god bredde og utrolig rutineret. Ligger vel i gennemsnit på en 50 danskampe mere end det danske landshold spiller. Michaela Erler slipper med en advarsel. Den takling der mindede jo da en del om den, der på et øjeblik siden sendte Andy Andersen ud i 2 minutter. Ja, der er den forskel, at Michaela Erler har forholdt sig passivt i, og ikke på den måde tiltrukket sig opmærksomhed. Conny Hermann som topskytte. Og igen Andy Andersen på banen, ind i forsvaret, men endnu en udvisning til hende, og hun er færdig i denne finale. Annette Hoffmann er for længst fri i højre siden, i venstre siden undskyld, men det var Anne Dolle Tandrup også midt på. Ej, det kunne godt se ud som, at Dorte fik et skub, som burde have været takseret til straffekassen. Nu er det tysk fjernsyn, der producerer det her, så vi får den ikke i langsomt gengivet. Og det er ganske stille og roligt et af de systemer, som tyskerne har brugt meget tid på. Birgit Wagner forlader sin plads på højre fløj og går ind og skaber pladsen her, så Kivic kan stige til værs. Der er ikke nok kommunikation. Det er også tydeligt, at Anja måske forholder sig lidt mere passivt, end hun har lyst til. Jo, fordi hun netop har været ude 2 gange. Jo, men der er ikke rigtig nogen kommunikation mellem Anja Andersen og Conny Hammann situation. Anja skal fra den position, hun ligger helt nede på linjen, dirigere Conny. Fortælle hende, om hun har en over midten, eller ja, hvor hun har i det hele taget. Der kommer Conny så her. Og jeg har vist mod der, og vi parerede for et øjeblik siden. Conny Hammann reducerer til 7-8. Så bliver der lavet lidt om i det danske forsvar. Anne Dorte Tandrup og Anja Byrøl Hansen kommer ind og dækker midtzonen. Og Anja Andersen kommer ud på venstre bakposition i stedet for. Og der fik tyskerne så også endnu en 2-minutters udvisning. Og også igen til den samme spiller. En lige så markant spiller hos tyskerne, som Andy Andersen er hos danskerne, Andrea Bølk. Så står vi lige på den konto. Straffekast. Sienkiewicz. Det er også lidt en uægspost, Conny Hammann er kommet på. Over for Sienkiewicz, som er en meget, meget stærk, fysisk stærk gennembrudsspiller. Sienkiewicz født i Polen. Mødt med tyskere i familien, og der er igen, at danskerne er for dårlige til at samle op. Birgit Wagner til 9-7 for tyskerne. Det er virkelig så om, at de danske spillere er en lille smule larmet af nerver, for normalt så vil man ikke stå og, jeg vil nærmest kalde det, sove på den måde. Man vil være tæt og interesseret i at få fat i bolden. Og så et straffekast i den anden ende. Anja Andersen tilkæmper sig det, Camilla Andersen har scoret på 2 straffekast tidligere. Reducering til 8-9. Eike Brahm. Friskede. Har spillet i hele 10 år på det tyske landshold. Overtrådt
Annie Andersen er blevet dirigeret frem i... Øj, der er 2 minutters udvisning. Men også en scoring. Og så kan dommerne tit være tilbøjelige til at glemme en udvisning. Det er de også i dette tilfælde nøjes med en advarsel til Eike Brahm. Dansk anfører Janne Kolding og udligning 9-9. Gibbits får igen god plads, og Anja Andersen brokker sig igen til dommerne. Det er meget lidt klogt for nu at sige det vildt. Urbanke, og der er Andrea Bølk. Urbanke presset til en afslutning. Birgit Wagner. Ja, det har hun gjort mange gange tidligere i turneringen. Hun er næsten sikkerheden selv, når hun kommer fri på højre fløj. Mestrer mange varianter af sit skud. Marianne kommer desværre til at sætte sin takling for ind med for lidt balance i kroppen. Og der vil være straffekast, med scoringen bliver anerkendt. Selvom det så ud som om, at Anja Andersen stod nede i feltet, før hun afsluttede. Og det siger træner hos tyskerne Lothar Døring også, nu diskuterer han kraftigt. Der er en af de hollandske dommere. Og så er det lille udtryk i Anjas ansigt der. Så der hun står helt tydeligt en meter ind i feltet og får lov til at score. Nej, det er der ikke. Der burde have været fløjte for et straffekast. Skidt med det. Danmark får udlignet 10-10. Silke Fitzinger bliver liggende. For anden gang. Og viser det hollandske dommerpar, at hun mener, hun vil noget direkte i maven. Detalje. En ny variant, det plejer at være Janne Kolding, der smider den slags afleveringer. Her var det Camilla Andersen og Janne Kolding selv, der udnyttede den. Ja, prøv, hvis vi går lidt langsomt gengivelse, så gør vi det svære ikke, men Janne Kolding laver en utrolig flot forfinte, efterfulgt af en pirouette, som hun springer ind fri. Ja, der bliver gået til vaflerne derude i venstre side. Silke Fitzinger igen i gulvet. Det virker lidt så om, Silke Fitzinger er lidt irriteret over, at hun ikke får den sædvanlige plads. At det stresser hende, at Janne Kolding går så offensivt til hende. Og det er netop Fitzinger, der laver angrebsfejl, sikkert i irritation inde på stregen. Meget sent for Danmark byttet ud med Anne Dorte Tanderup og her Camilla Andersen. Og det er måske lidt farligt at bytte ud der, mens tyskerne er i gang med et hurtigt kontraangreb. I sådanne situationer bør Camilla Andersen måske vælge at blive inde og vente med at bytte til, når de har fløjtet for et frikast. Ja, problemet er ikke så stort, så længe Camilla ligger på venstre bakposition, så er der ikke så langt ud til udskiftningsfeltet.
Det var en ny variant af redninger også. Susanne Munk Lauritsen. Og lad os så se en ny variant fra Marianne Bormann også. Danmark på 12-10. Sind til stregspilleren Michaela Erler. Straffekast og endnu en dansk udvisning af Anne Dorte Tanderup. Lothar Døring. Og Andrea Bøk. Lige så sikker på straffekast som Bianca Urbanke. Det må være rart som træner at have to så gode skyttere på straffekast, som han kan veksle med. Andrea Bøk var den skytte, der scorede til 23-22 efter spilletidens ophør i Tysklands kamp mod Tyrkiet. Camilla Andersen igen. Danmark på 2-målsføring. 13-11, det var Camillas dia-scoring. De tre andre er faldet på straffekast. Og så fik hun pladsen til Silke Fitzinger. Ryger igennem Løjer Bak. Jeg vælger at gå lidt længere frem til Anja Andersen. Michaela Erler. Og så har Anja hælet. Ja, det virker bestemt ikke som om, Renate Tjau har særlig meget held i sprøjten i dag. Men hun får lov til at stå derinde resten af halvlejen ude i hvert fald. Resterer et minut. Første halvleg har været noget mere målrig end VM-finalen. Silke Fitzinger på venstre fløj. Og så har Danmark 40 sekunder til at bringe sig foran med to igen. Tyskerne kan nå at få reduceret, men der er et par spillere, der er stødt sammen i den anden ende af banen. Sinkiewicz og Birgit Wagner. Og det bliver fulgt op af en 2-minutters udvisning til Marianne Flormand. Lad os håbe, vi får situationen igen. Jeg så ikke, hvad der skete dernede, da spillerne var på vej den anden vej. Tre sekunder har tyskerne til at få afsluttet. Og det ser ud som om det bliver Andrea Bølk. Langt udefra. Første halvleg slutter dansk føring. 14-13. Og altså også spiller i undertal de første 2 minutter af anden halvleg. Straks er Lena Rantala henne med oplysninger til Susanne Munkler. Vi håber, at lyden holder. Det Svend-Erik Højt talte om sidst her med Anja, får vi et lille svar på med det samme. Hun er på banen, og hun bliver straks fra anden halvlejs start. Dækket tæt op af Michaela Erler. De to
piger, der kender hinanden fra TuS Vejle Bremen, hvor de spiller begge to. Og vi starter med at være i undertal i 1 minut og 30 sekunder. Og det var synd, Camille Andersen havde ellers fået trukket den tyske målmand helt væk. Tyskerne startede med nøjagtigt samme hold på banen, som spillede stort set hele første halvleg. Vi har ikke byttet helt så meget ud på det tyske hold, som det gør på det danske. I første halvleg spillede Camilla Andersen mest venstre bak, og her i efter pause kommer hun sandsynligvis til at spille mest højre bak. Og det ligger i, at der er for højre bakposition i angrebsspillet ikke er så langt ud til bænken. Hun skal jo pilles ud i forsvarsspillet. Tyve sekunder tilbage af den udvisning, Anne Dorte Tandrup fik 3 sekunder før første halvleg var forbi. Og foreløbig samme stilling som ved pausen. 14-13 til Danmark. Begge hold har nogle fornemme scoringsprocent, og så vi på en statistik i pausen. Danmark ligger helt oppe på 56%, og tyskerne på 52. Åh. Og der kan jeg godt forstå, at tilskuerne her er utilfredse med den tremeterkendelse. Det burde have været fløjtet for straffekast. Og Janne Kolding pumper nu ud. Og knæet er galt med. Med Janne Kolding sidder ude på bænken, så skal vi have Marlene Jensen på banen. En som højre fløj. Stærkt oppisset er han, Ulrik Vilbæk. Forstod ikke den kendelse. Ej, det er altså også svært at dømme henhold med spil, når 2 sekunder efter bolden er givet op fra 3 meter. Ja, især når man tænker på, hvordan mange hold får lov til at gå stille og roligt med bolden, efter at de har givet den op efter en scoring. Tinkiewicz scorer anden halvlejs første mål og udligner til 14-14. Og så løber Anja Andersen igennem feltet, sælger sig selv dyrt høj fart. Janka Wabanke, Sienkiewicz. Jeg byr straks helt ude hos Sienkiewicz. Ikke mindst på grund af... Jeg bliver ved med at gå og gestikulere. Silke Fitzinger skulle straks prøve sin nye modspiller. Marlene Jensen, og så Anne Dorte Tandrup uheldigt smider bolden væk.
straffekast. Det var en situation, der lige så meget lignede en angrebsfejl. Uforståelig dom, synes jeg, er det hollandske dommerpar. Hvis vi får den i langsom gengivelse, så tror jeg nok, man kan se, at det danske forsvar står, som det skal. Ikke gør noget ulovligt med en straffekast til Andrea Bøhm. Og hun udligner 5-5. Andrea Bøhms tredje straffekast scoring på lige så mange mulige. Vi har behov for nu at køre et lidt længere angreb. De sidste par gange, vi har haft bolden, har den stort set kun gået mellem tre personer, før der er blevet afsluttet, og det er lige kort nok. Tony Hamann og Danmark på 16-5. Det ville være fint at skabe ro angrebsspillet ved at få at lade bolden rulle lidt og bygge nogle angreb fornuftigt op. Det er faktisk en anden situation, hvor Andor Tandrup i midtforsvaret går helt korrekt frem til Bianca Urbanke, og der er det anden gang, der ikke bliver dømt for angrebsfejl. Så er Annette Hoffmann fri, og der er også scoret. Danmark på 17-15. 4 mål på 4 forsøg. Kan ikke blive bedre. Ja, det kan det selvfølgelig, hvis vi kommer op på 5 mål på 5 forsøg. Så er Bøhm og pladsen til Kikiewicz. Fløjte for frikast. Conny Hamann er blevet lagt frem i 5-1-formation foran de øvrige 5 danske forsvarsspillere. Andrea Bøhm, pareret af Susanne Munk Lauritsen. Hvorfor ikke tage chancen igen? Der var plads til Conny Hamann. Jeg tror, vi skal passe på ikke at blive for offensiv, så vi åbner mulighed for indspillinger til stregen og for mulighed for, at der bliver for langt mellem de tilbagelæggende forsvarsspillere, så de ganske gode genbrugsspillere på det tyske hold har mulighed for at bruge de kvaliteter i deres spil. Kikiewicz. Og lige efter scoringen falder hun uheldig ned ovenpå. Anne Dolle Tandrup, der også har fået nogle skammer i dag her, tror jeg, det var et trælår. God tak, Døring. Døring, den tyske træner, har dirigeret spiller frem i Anja Andersen. Camilla Andersen, og nu kan hun også flyve, som hun tidligere har set Anja Andersen vise uden armene og afsted. Det har været et imponerende europamesterskab, Camilla Andersen har fået her. Ja, hun har ikke fået selv et mesterskab endnu. Altså, de kampe, hun har spillet indtil videre om. Det er utrolig god. Virkelig fået sit internationale gennembrud.
Marlene Jensen lidt på tøven over for Renate Sienkiewicz. Endnu et tysk straffekast, og Andrea Bølg ind over for Susanne Munk-Lauritsen. Og det gør hun jo ganske godt. Den tyske jubilar, kamp nummer 125 i dag. For mange skridt tager hun Birgit Wagner. Hey. Og Bianca Urbanke var ikke langt nok væk fra det frikast. Der burde faktisk have været givet en 2-minutters udvisning, og det tror jeg også, det var det, Ulrik Wilbæk signalerede her. Skal han så tale lidt med den ene dommer? Imponerende hurtigt fodskiftet igen hos Annette Hoffmann. Ser lynsnart en åbning og forsøger at få fat i. Vi har, også fordi vi har dækket så defensivt i de første 40 minutter her, ikke set så meget til alt det kombinationsspil, det tyske hold kan præstere. Og den de kombinationer, som det danske landshold kan, og er ikke nok til at kunne brodere sig igennem det rutinerede tyske forsvar. Vi mangler en lille smule på den kant. Det er bygget for meget over enkeltmandspræstationer. Og så er Susanne Munk-Lauritsen sur på sit forsvar. Hvorfor pokker samler I ikke op? Noget i den stil, tror jeg, hun råber til Janne Kolding og Camilla Andersen. Udligning. Hun har som endt læst Silke Fittingers skud. Inviterer hende til at sætte bolden, når hun gjorde, men havde ikke det fornødne held. Endnu en gang går dommeren hen til en træner, denne gang til tyskernes Lothar Døring, og fortæller, at han ikke finder sig i disse mishagsytringer. Jeg synes, der er behov for lidt udskiftning på danske hold. Jeg tror, det ville være en god idé at tage Conny Hammann ud et øjeblik og lade Rikke Solberg komme ind, og så køre nogle modtræk mod mandsopdækningen. Så må der være et straffekast. Tyskerne står ind i feltet og dækker op, men alligevel scoring med Camilla Andersen. 1-18. Birgit Wagner udligner. De to hold bliver ved med at følge sig. Anne Andersen tager for mange skridt. Og så fortæller en af de hollandske dommere, Annette Hoffmann, at hun står på stregen, da hun samlede bolden op. Ny keeper hos Danmark, Lena Rantala, har afløst Susanne Munk-Lauritsen.
starter rigtig godt. God start. Ribe den modstanderens bedste skytte ud. Det kan næsten ikke være bedre. Jenne Kolding. Og lige på Eike Bram. Ulrik Wildbæk var lige oppe at stå og give signal til Janne Kolding om, at hvis hun skulle forsøge næste gang, så skulle afslutningen falde mellem benene. Kimmits indspil til Anne-Dolle Tanderup. Ikke til Anne-Dolle Tanderup, til Michaela Erler, men Anne-Dolle Tanderup var heldigvis vågen. Hun er meget bevægelig derinde, Erler. Janne Kolding forsøger at forklare den hollandske dommer, at Gloin Silke Bittinger holder hendes arm, og på den måde håber på straffekast. Sienkiewicz igen på scoringstavlen, hendes fire mål. Og nu er det tyskerne, der fører. Anden halvleg, 14 minutter gammel og 20-19. Det virker lidt som om, at tyskernes bedre fysik godt kan gå hen og få afgørende betydning. De tyske spillere er i deres turnering, i deres klubturnering, langt mere presset. Og er vant til at både at bruge deres fysik mere i deres spil. Det er mere tilladt i den tyske liga end i den danske. Og de bliver prøvet langt hårdere. De kampe, de spiller. Der er langt flere gode hold i tilfældet af den danske turnering. Danmark har foretaget den udskiftning, som her efterlyste for et øjeblik siden, har sat Rikke Solberg på banen, men Conny Hammann er der stadigvæk. Ja, Conny Hammann får en anden rolle som stregspiller. Og så vælger tyskerne at fravige deres vælger at fravige deres mandsopdækning af Anja Andersen og går over i en 3-2-1 igen. Og Janne Kolding har også fraviget sin plads som højrefløj, smuttet over i venstre side. Jamen netop fløjenryg, både blinde og blinde indrykker med bold, er jo gift over for 3-2-1 forsvar. Hammann kæmper en brav kamp på højre bakposition, men det er lidt svært for hende at matche de lidt tungere og noget større tyske spillere. Men det til trods, så synes jeg, der er rigtig god bevægelighed i den danske forsvar. Ja, flot spiller det der. Ind til stregspillere Ilikes, og tyskerne på 21-20. Ilikes er en helt ny spiller hos tyskerne. Er ungarer, men er blevet tysk statsborger for ganske nylig, og spiller i dag sin kamp nummer 9 for tyskerne. Hun har tidligere spillet 150 af slagsen for ungarerne, og det er også en erfaren spiller, 30 år gammel. Thank you.
Danmark 1, heldig med det lidt sjuskede indspil fra Camilla Andersen. Ja, de kræfter, vi havde i første halvleg, har vi desværre ikke helt mere. De ryggen er ikke helt så skarpe, og så der opstår ikke helt de samme huller i det tyske forsvar, som i den sidste periode. Jeg fik sagt det lige sidst nok, for der er også der et voldsomt hul i midtzonen, men i perioden inden her, der har der faktisk været meget god bevægelighed i tyske spadsøde forsvar. Og det har også været i stand til tage deres kraftoverskud og afvise det danske angrebsspil. Udligning til Anja, og samtidig en tysk 2-minutters udvisning til Michaela Erler. Ulrik Vilbæk vælger at lade Conny Hamann gå helt tæt på Bianca Urbanka her i overtalssituationen. Skyde passet på den tyske spiller på nummer 4, som virker som om han har initiativ i kampen lige nu. Sienkiewicz der. Igen. To mål i træk og dansk føring. 22-21. Det må også være uhyggeligt svært at lægge en taktik på det danske angrebsspil. Hvis man som træner skulle sidde og studere video på det danske spil, så ville det være ret svært at samle sådan en fornuftig bunke oplysninger på det danske spil. Det er meget, meget tilfældigt, hvad der sker i virkeligheden. Indtil videre er det virkelig godt. Spillerne er dygtige til selv at kreere. Og der er tyskerne til gengæld heldige af den kendelse her. Passivt spil. Oi, der. Og der bør også falde en udvisning. Ilikes sparker bolden væk. Og forhindrer et dansk kontraløb. Og 5 sekunder er tyskerne fuldtallige igen. Ulrik Vilbæk dirigerer vildt ude på bænken, men han spiller og ser det ikke. Og der er Michaela Erler på banen igen, men Anja Andersen ligeglad. Tredje scoring på ganske kort tid. Og stillingen ændret fra 20-21 til nu 23-21 dansk tomålsføring. Sienkiewicz. For reduceret for tyskerne. Det ville være fint at få Rikke Solberg ind på højre bakplads, som ikke andet så bare i forsvaret. Hun har lidt mere fysik end Conny Hamann og bedre til at matche de lidt tungere tyske venstreback. Straffekast. Og så burer det talstærke danske publikum her i halen. Sikkert nervepirrende for denne tilskuer Heidi Astrup. En af de fire oversidere i dag, hun sidder sammen med de tre andre. Længst væk, Tonje Kjærgaard. Og så får Anja Andersen sin tredje udvisning. Rødt kort for at bruge mund mod dommerne. Kampen slut for Anja Andersen. Og det er nok den spiller, vi mindst kan undvære.
og hun er fuldstændig ødelagt. Finalen er slut for hendes vedkommende, men der resterer 9,5 minut. Nu skal de tilbageværende spillere virkelig for alvor til eksamen. Anja Andersen, der har trukket læsset her, hvor Danmark gik fra at være bagud med et enkelt mål til at komme foran med to. Den tunge gang. Anja Andersen. Stortudende ud af hallen. Selvfølgelig er det ærgerligt for Anja Andersen at blive vist ud, men også ærgerligt for de øvrige holdkammerater. To af udvisningerne. Ikke for at lave noget ulovligt på banen, men for at bruge mund. Mund- og kropssprog. Nej, hvor søgt kom i handen. Conny Amann så slet ikke, hvor fri hun var. Ja, det skaber unægtelig en lidt mandstemning her i hallen. Hos det danske publikum, og som endte også her i kommentatorboksen, at Anja Andersen blev vist ud og ikke kan være med. Jo, men det er noget, vi har siddet og ventet på, stort set fra første dommerfløj. Anja virkede tydeligt irriteret lige fra kampens start. Og hun havde også en kontrovers med det samme dommerpar tidligere i turneringen, da de dømte en af Danmarks kampe i bånd. Og hun fører det også vist ud for at bruge mund og kropssprog to gange da i den samme kamp. ...45 sekunder tilbage af Anja Andersens udvisning. Og 8 minutter af kampen. Så ville det være dejligt, hvis vi lige kunne klare at holde de sidste 25 sekunder en færre. Så vi med et mål op kunne bygge kampen op igen, hvis man kan sige sådan. To minutter er gået. Rikke Solberg kommer lusket ind og prøver at gå imellem en aflevering. Susanne Munk Lauritsen med endnu en klasseredning. Og printet, altså set. Lyset af Anja Andersen er blevet vist ud, så er det jo så fint, at vi har altså relativt bred en trup. Rikke Solberg. Tyskerne er begyndt at skifte to ud. Forsvar og angreb. Endnu. Så nu er det nu, at vi skal få nogle mål på hurtig opløb. Ej, bolden er tabt. Bianca Urbanka. Men igen, Susanne. Godt. Det er dog utroligt, hvad hun disker op med. Hun ser også ud, som om hun selv er helt ødelagt derovre.
flyver igen. 24, 22 og 5,5 minutter igen. Camilla er utrolig god til at finde de forskellige målmænd, hun spiller over for svagheder. Og hun har jo selvfølgelig et rigtig godt kendskab til Renate Schau. Hun har skudt hende meget, meget fornuftigt rundt om forsvaret. Bianca Urbanka. Det er ikke så tit, man ser Bianca Urbanka sende en halv meter forbi målet. Det kunne også godt tyde på, at selv hun kan have respekt over for en keeper. Og nu er det vel nok i virkeligheden også i indturneringen bedste keeper, hun står overfor lige nu her. Jeg tror, at Susanne Munk-Lauritsen må kandidere til den titel sammen med Norges Cecilie Leganger. Angrebsfejl fra Nette Hoffmann. Løber ind i den tyske spiller. Fire minutter tilbage. For mange skridt bliver der fløjtet for. Endnu en fejl af Urbanka. Det var ellers en meget flot og god lille kombination, som tyskerne diskede op med. De havde sat en venstrehåndsvejspiller ind, og så kørte de et meget kort kryds over for Conny Hamann. Lothar Døring, den tyske træner, er en utrolig stor taktiker. Og var det også selv, da han spillede i sidste. God til at finde de svage punkter i modstandernes forsvar. Så bliver den for angrebsvej igen. Og en gang mere. Ny angrebsfejl. Sjevski er først kommet på banen sent i kampen som erstatning for Birgit Wagner. Og hun er naturligvis ikke varm for øjeblikket. Vi skal passe på, at vi ikke kommer for langt ned i tempo. Altså, vi skal sørge for hele tiden at have kontrafasen med. Det er så stor betydning. Tre minutter igen, og Anna Dorte Tannerup bringer Danmark foran med netop tre scoringer. 25-22. Nu ser det faktisk temmelig godt ud. Jeg vil lige gøre den sætning færdig før om. Hvor stor betydning det har, at vi har kontrafas med. Det spilder meget af på tempoet i angrebsspillet. Ej, Susanne Munk-Lauritsen for anden gang i kampen. En redning ved at gribe den med benene. Janne Kolding, ja! Og det må være Europamesterskabet, der bliver sikret der. 26-22 til Danmark. Og 2 minutter og 10 sekunder igen. Det bør ikke kun gå galt. Danmark på vej til at få revanche for nederlaget i VM-finalen i Oslo. 5. december sidste år. Dengang vandt tyskerne 22-21. Tyskerne har også 22 mål på øjeblikket, men Danmark har 26. Og det var især en dejlig sejr. Det var bare især meget, fordi de her i den sidste periode har spillet uden Anja Andersen. De øvrige spillere har så vist, at de faktisk kan, når det virkelig gælder, også uden Anja.
Men Anja får naturligvis også en guldmedalje, og den har hun bestemt fortjent. Det var ligesom hende, der i hvert fald var med til for alvor at vende skuden her i anden halvleg. Med tre energimål i træk. Dobbelt drikning af Conny Hamann. Skidt med det, der resterer kun 1 minut og 20 sekunder. Og Danmark kører stadig med 4. Det danske kvindelandshold på vej mod sin 7. sejr i træk. Her ved EM-slutrunden. Og for første gang nogensinde er et dansk seniorlandshold på vej mod guld i en stor international turnering. To gange har Danmark vundet VM-sølv. Og nu er altså EM-guld, Conny Hamann. 27-22 og 40 sekunder igen. Ej, hvor er det pragtfuldt. Og det har da også været dansk tilskuer her i Berlin. 30 sekunder til, at jublen for alvor kan bryde løs. Og skidt med, at Renate Sienkiewicz får reduceret. Tyskerne slået på hjemmebane. 5 sekunder igen. Og så er vi klar til den helt store jubelfest. Danmark europamester for første gang ved det første EM nogensinde. Denne dag vil gå over i håndboldhistorien, den danske Anja Andersen ser ud som om hun har været i bad. Hun er med ind og juble. Har fået ret af. Dansk sejr 27-23. Danmark europamester i kvindehåndbold 1994. Det knep i perioder undervejs, men da forsvarsspillet kom til at fungere, så lykkedes det altså at slå et ellers sejrsvandt tysk rutineret landshold. Det må være rart at være nede i den klump netop nu, selvom det også kan give nogle af den slags klump, som spillerne fik undervejs. Sejr over Tyskland, 27-23. Holger, han tager over nu derop. Der sker det, som Tine Bendix selv omtalte for et øjeblik siden. Vi er ved at få gjort plads til en præmieoverrækkelse. Vi skal have medaljer hængt om halsen på Norge og på Tyskland. Og så på Danmark, der skal op øverst på skamlen op i midten. Og så skal jeg da også lige huske at rette Tine Bendix. Hun fik et par gange undervejs sagt, at Danmark vandt med 5 mål. Og det er nok fordi Tine glemte at følge med til sidst, hvor der blev scoret i de sidste sekunder. Tyskerne fik rent faktisk reduceret til 23-27, altså en 4-målssejr. Jeg vil snakke lidt om fremtidsudsigterne for det her hold, med at vi hørte Ulrik Wilbeks kommentar til, hvor langt han kan nå, og han pegede på nogle spillere, der sidder udenfor. Per, vi har flere gange undervejs i turneringen været inde på, at noget af det, der kan forbedres af forsvarsspillerne, det virker i dag, i hvert fald i visse dele af kampen i dag, temmelig godt. Det synes jeg, det kan de være glade for, at alle, der var inde og bruge kræfter i forsvaret. Men stadigvæk må man sige, at der er meget på den front at lære. Altså selve kommunikationen i forsvaret, den mangler stadigvæk. Der er opstår stadigvæk alt for mange situationer, hvor spillerne ikke ved, hvad hinanden gør. Og det kan man gå hjem og arbejde mere på derhjemme, når de kommer hjem. Det bliver nok ikke den første uges tid. Nej. Nu skal vi lige høre, hvad Annette Hoffmann har at sige til denne sejr. Ja, Annette Hoffmann, ved VM i Norge, der bliver det udkaldt verdens bedste venstrefløj. Og jeg synes nok, du fandt noget spillet frem i dag. Var det sådan beregnet på finalen, det her? Ja, man skulle i gang på et eller andet tidspunkt. Ej, det var lavt. Vi fik hele spillet i gang. Alle de fik det spil til at køre. Det synes jeg bare var skønt, at vi kørte den her hjem. Vi kørte den ned til sidst, og det var det, vi havde vores taktik kørt på. Den skulle bare have hele armen, eller ja, hvad? Det skulle nu trække til at spille en rigtig god kamp. Jeg synes, vi fik vist den her kamp, at det var nu, det galt. Så det var lækkert. Tak skal du have, og tillykke med det. Tak. Ja, hun har fået en del guld, ligesom de øvrige Viborg-piger. Men
og også nu medaljer til resten af landsholdet. Brian Lyngholm fik talt om, at noget af det, der har gjort det her hold så godt, som det er, det er blandt andet, at Viborg-spillerne var med i Europacupen, men vi må heller ikke glemme, at Annie Andersens hold, TuS Vejle Bremen, jo også blev Europacup-vinder, ligesom Buxtehude, Camilla Andersens klub, gjorde det. Så det er en god portion international erfaring, mange af spillerne har fået gennem Europacupen. Og Camilla og Anja, som jo har været de bærende kræfter på pladserne ude bagved, bakpladserne i henholdsvis venstre og højre side, spiller i den tyske Bundesliga, som alt andet lige er en lidt hårdere turnering end den danske første division, og det har bestemt også mod de to spillere. Så det må have været en speciel oplevelse for Camilla og Anja Andersen i dag at spille mod Tyskland på tysk grund. Begge spillere er meget populære på deres respektive klubhold, så der bliver nok også sagt tillykke til dem, når de kommer tilbage til henholdsvis TuS Vejle Bremen og Buxtehude. Der skal lægges blåt klæde på podiet, inden vi skal have de tre holdt op. Og vi glæder os til at se guldmedaljerne blive hængt om halsen på de danske spillere og se Janne Kolding som anfører løfte pokalen i triumf. Det er også en pragtfuld udvikling, der er sket i dansk kvindehåndbold, siden Ulrik Wildbæk tog over. Det er jo efterhånden en lille halvsnes år, han har arbejdet frem mod det her. Det er ikke nogen tilfældighed, at det kommer nu. Han har jo med diverse ungdomslandshold forberedt spillerne på at komme på A-landshold. Det, der i Danmark hedder plantræning, det er, at man samler talenterne på mange forskellige landshold. Og faktisk har alle de landshold, yndlingelandshold, ungdomslandshold og nu også seniorhold, hvor der er en linje op igennem det hele, har præsteret store resultater, og det samme er man også på vej til på herresiden. Ulrik Wildbæk, der jo første gang markerede sig i offentligheden som en rigtig succesrig træner tilbage i 1987. Sølvmedaljer ved verdensmesterskabet for ungdomslandshold. Flere af spillerne her i dag har været dengang. Anja Andersen og Susanne Munk-Lauritsen, de mest markante. Janne Kolding var vist også med dengang, så vidt jeg husker. Men faktisk lige siden dengang har danske landshold på ungdomssiden, ungdomslandshold og ynglingelandshold været med helt fremme. For kort tid siden, da der var VM for ynglingelandshold, fik Danmark en fjerdeplads, og det samme fik man sidste år ved VM-turneringen for ungdomslandshold. Den turnering havde både Camilla Andersen og Anja Byrjel Hansen på holdet. Det er noget aktivt et års tid siden, og de kom friske fra den turnering med til VM-turneringen i Norge. Og må ikke også håndboldhallerne derhjemme bliver består med, når nu pigerne skal hjem og i gang med Danmarks turnering. Det fortjener de, og det tror jeg også, de får at mærke. Der skal nok komme mange tilskuere til især Viborg og GOG's kampe. De to klubber, der har leveret flere spillere. Også IKAST har leveret spillere til landsholdet med tre stykker. Anja Byrjel, Tonje Kjærgaard og Susanne Bøjlesen, som kom herned og fik et par kampe, uden at få sit gennembrud på landsholdet. Men det var der vel heller ingen, der med rette kunne forvente. Ja, det var Danmark. Ulrik Wildbæk var meget selvsikker inden turneringen. Det er guldet, vi går efter, sagde han. Og det har han jo så bevist her, selvom det er flere gange undervejs. Knep, det var tæt både mod Østrig og Ukraine. Og det var også tæt i dag mod tyskerne. Først i de sidste 5-7 minutter blev sejren for alvor skabt. Anfører Janne Kolding står forrest her. Jeg husker også, at hun
knep en tårer 5. december sidste år i Oslo, da VM-finalen var tabt. Hestrup kniber en tårer nu, så må det være af glæde. Den mest erfarne spiller på det danske landshold. Med omkring 130 landskampe. Og det er champagnen. Også et par af de spillere, der ikke var med i dag. Heidi Astrup, Gitte Sunesen. Og der er flere fire, der ikke kan lide champagne, men Susanne Munk Lauritsen, hun drikker den i hvert fald. Dannebrog, det tyske flag og det norske flag bæres ned til bagvæggen. Og flagene skal hænges op. Og så skal Dannebrog helt til tops. For første gang nogensinde i en betydende seniorturnering. Janne Kolding anfører op på podiet. Og de bliver bedt om at gå ned igen. Vi skal også have de andre hold ind, tror jeg. Bølgen bliver lavet ud til publikum. Og pressefotograferne, der står nede foran. Tyskerne kommer ind i hallen. Slået på egen bane. Jeg kan se, jeg tror, det er Tjekkiewicz, der har sin lille søn med på armen. Og så kommer nordmændene til sidst. Nordmændene, der skal have bronzemedaljer efter sejren over Ungarn. Rollerne byttet op i forhold til VM. Nu er det de danske spillere, der kan stå med de store smil på. Og også nordmændene kommer ind for at klappe hænder. Tre af favoritholdene. Også Rusland og Kroatien benævnt i det selskab. Men så langt kom de ikke. Kroatien, det er nummer 5, vandt over netop russerne i en tæt kamp i går med 27-26. Ungarn også med herinde i hallen. Men der er vist ikke nogen skammel for dem at stå op på. Liebe Zuschauer, vor der offiziellen Siegerehrung kommen wir zur Bekanntgabe des All-Star-Teams dieser Europameisterschaft. Der mangler en enkelt dansk spiller dernede. Das All-Star-Team wurde von einer Jury ermittelt. Der er kun 15 for øjeblikket. Det vist Anja Andersen, der mangler. Und der zukünftige Trainer der deutschen Frauen. Rikke Solberg blev udtaget til dopingkontrol, men hun har sikkert udført sin mission i den retning. Jeg ved ikke, hvorfor Anja Andersen ikke er med for øjeblikket. Die Mitglieder des All-Star-Teams erhalten jeweils eine Ehrengabe der Firma Runners Point. Die Firma Runners Point hier vertreten durch Annette Buchwald und Michael Zervas. The members of the All-Star-Team will receive a prize of honor
donated by the official sponsor Runners Point. Ausgezeichnet werden. Und nu bliver der fortalt, hvem der er udtaget til Europaholdet. Bedste målmand. Cecilie Leganger, Norge. Og der kunne vi godt have tænkt os, at det var Susanne Munk Lauritsen. Men altså, Cecilie Leganger valgt til VM's bedste spiller. Vi er også valgt til EM-turneringens bedste målvogter. Bedste højrefløj. Janne Kolding, Danmark. Stort smil på. Hos hende naturligvis. Ved VM i Norge fik Danmark 2 på verdensholdet. Annie Andersen og så fløjen i modsatte side af Annette Hoffmann. Her er det altså Hoffmanns klubkammerat, holdkammerat fra Viborg, Janne Kolding, der bliver valgt som bedste højrefløj. En ærengave for den bedste linksaußen, the best left wing. Og venstrefløj. Silke Fittinger, Deutschland. Silke Fittinger, Tyskland, som vi så i markant rolle i starten af finalen. Siden synes jeg, hun forsvandt lidt ud af den. Men hun har spillet mange gode kampe tidligere i turneringen. Und nun die Auszeichnung für die beste Kreisläuferin, beste Kreisspieler, Player Erzsébet Kocsis, Ungarn. Kocsis fra Ungarn, som Danmark nok stiftede bekendtskab med i går. Og det er et populært og et rigtigt valg, hun har spillet. Fremragende Kocsis. Wir kommen zur besten Rückraumspielerin in der Mitte. Distance Beste Player in the playmaker. The best Camilla Andersen, Camilla Danmark. Andersen, Danmark. Hvilket rygklap til hende. Og så underkøbet i en turnering, hvor hun ikke har spillet playmaker i så stor en del af turneringen. Var højre bak i store perioder. Wir kommen dann zur Position Rückraum. Wir sitzen hier und kicken bei den Peer, ja. The best distance player on the left. Camilla har spillet. Agnes Farkas, Ungarn. Playmaker. Beste venstre bak. Farkas, Ungarn. Det er den plads, Anja Andersen er også spiller. Anja, der bliver valgt til den bedste på venstre bakpladsen ved VM, men det kan være, hun bliver valgt som bedste højre bak, og Camilla kunne blive valgt som bedste playmaker. Eller også bliver det Bianca Urbanke. Und jetzt kommen wir zu Rückraum rechts distance player on the right, Bianca Urbanke Deutschland. Selvfølgelig Bianca Urbanke Tyskland. Hun fortjent. Og nu vil vi også gerne snart se nogle fuldt fortjente guldmedaljer om Hansen på det danske hold. Verdensholdet står dernede. Cecilie Leanger, Janne Kolding, Silke Fittinger, Kocsis Ungarn, Camilla Andersen Danmark, Farkas Ungarn og så Bianca Urbanke Tyskland. Wir kommen 1-2. Wir kommen nun zur offiziellen Siegerehrung der ersten Handball-Europameisterschaften für Frauen. Now we start with the official victory ceremony.
Og nu kan jeg se, at Andy Andersen har fundet sin plads dernede blandt de 16 danske spillere i truppen. Jürgen Klemann, senator des Landes Berlin für Sport, Sports Senator of Berlin. Stefan Holmqvist, president der EHF, president of the European Handball Federation. Hans-Jürgen Hinrichs, vicepræsident. Det, der sker nu, er, at der bliver præsenteret, hvem der er med i præmieoverrækkelsen. Den anden er det europæiske håndboldforbunds formand fra Sverige, Stefan Johansson. Tor Lian, mitglied des forstandes der EHF, member of the committee of the European Handball Federation. Claude Rink, mitglied des forstandes der EHF, member of the committee of the EHF. Bernd Steinhauser, Präsident des DHB, President of the German Handball Federation. Heidrun Klemke, Frauenbeauftragte des DHB. Ja, det er en frygtelig masse navne, der skal remses op, før vi kan komme til det, som vi nok alle sammen sidder og venter på, det væsentlige. Walter Kreienmeier, dem Präsidenten des Organisationskomitees dieser Europameisterschaft. The president of the organizing committee of the first Europeans. Dritter dieser Europameisterschaft und Gewinner. Nu får vi så Norge på podiet. Bronzemedaljevinderne. Norwegen. Susan Goksøer står forrest. Og der bliver også en bronzemedalje til målvogteren Annette Skotvold, som ikke havde det så rart sidste søndag, da blev hun opereret for blindtarmsbetændelse på et hospital nede i Stuttgart. Siri Efterdal. Og den næste spiller, der får en medalje, netop Annette Skotvold. Også en dygtig målvogter. Ellers var hun ikke med i dette selskab. Sias Digrini. Ikke noget dårligt job at hænge medalje om halsen på de piger der. En af turneringens store overraskelser. Tonje Larsen. Og en Tonje Sakstuen, og så EM-turneringens bedste målvogter blev hun valgt til, Cecilie Leganger. Sølvvinder på podiet, Tyskland. Nåede næsten så langt, som forventningerne var til på hjemmebane. Men de var ikke gode nok, da det galt. Den ros skal de have. Ærungen vorgenommen von Senator Jürgen Klemann, von Tor Lian und von OK-Chef Walter Kreienmeier. Denne gang er der ingen kys til spillerne. Det vil nok også krasse en smule. Andrea Bölk, en af tyskernes store spillere undervejs, og Bianca Urbanke var med i VM-finalen. Det var hun også hende, der får sin medalje her. Sienkiewicz.
var hun ikke det næste. På det tidspunkt var hun ikke blevet tysker endnu. Den ungarske stregspiller hos tyskerne. Silke Fittinger. Michaela Erler venter på medaljerne også. Birgit Wagner. Tyskerne, der startede turneringen så rent ved at vinde den kamp, de havde frygtet måske mest af dem alle. Den allerførste kamp mod Rusland. Bianca Urbanke fyldte 27 den dag og kvitterede med en fremragende kamp, selvom det også var hendes jubilæumskamp nummer 150. Så fik vi sølvmedaljerne fordelt, og lad os så komme til de guldmedaljer. Det var Norge, kan man høre tilskuerne synger for øjeblikket. Det var det jo ikke, det var Danmark. Og så får vi europamestrene på podiet. Danmarks jernhårde ladies. Der præsident der EHF, Stefan Holmqvist und Generalsekretär Michael Widerer überreichen jetzt der Kapitänin Janne Kolling die Meisterschale. Und der Hund so Janne Kolling beviset på hæderen. Danmark Europamester 1994. Og den skal straks vandre Camilla Andersen. Og hele vejen derindad. Werden nun überreicht von Senator Jürgen Klimann, von Hans-Jürgen Hinrichs und von DHB-Präsident Bernd Steinhauser. Und er hat eine Überraschung für die dänische Mannschaft. Er hat die Janne Kolling, Sängerin Marlene Jensen mit dabei. Conny Hermann, Camilla Andersen har fået deres medalje om halsen. Så følger Tonje Kjærgaard. Marianne Flormand. Rikke Solberg. Heidi Astrup. Det er Gitte Henning, der er med dernede. Den danske sanger, bosat i Tyskland. Heidi Astrup, Gitte Sunesen, Anja Bjørl Hansen. Anne Dorte Tannerup. Susanne Bøjlesen. Annette Hoffmann. Og så kom Ulrik Wilbeck op på skamlen. Og løfter fadet. Beviset for Europamesterskabet i triumf. Han er mere end nogen anden mand bag dette resultat. Guldmedalje om halsen på Lena Rantala, målvogter Susanne Munk Lauritsen. Og så Anja Andersen får sin medalje der. Og Staffan Holmqvist. Og også medalje om halsen på Ulrik. Og med disse guldmedaljer om halsen på det danske landshold, skal vi runde af fra denne EM-turnering. Men vi har mere i TV-sporten senere i aften.
For sidste gang siger vi farvel og tak her for Horst Korbach Sportscentrum i Berlin. Dansk sejr, EM-guld, 27-23 over Tyskland.